Mie Sofie Madsen, du er holdets Benjamin. Du er bare 17 år og allerede udtaget til Spring Rytme landsholdet. Hvordan har du det med det? Det har jeg det rigtig godt med. Det er en dejlig følelse. Ikke så meget, fordi man sådan er den yngste, men bare i og med, at man er kommet på. Det er rimelig stort, synes jeg, for mig. Og nu skal I til EM lige her om lidt. Ser du frem til det? Ja, det ser jeg rigtig meget frem til. Det bliver en kæmpe oplevelse. Nok en af de største, jeg vil få inden for gymnastikken, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Hvad kommer du til at fokusere på op til EM? Jeg kommer til at fokusere på sådan selv at være fokuseret på bare sådan spring og rytme, og så det hele kommer til at køre. Godt. Held og lykke. Tak.